var en. Ja, efter 15 år som langtidsledig, så har kommunen sat mig i gang. Jeg er blevet sat til at rydde lort på strandstien. Og det kan godt være lidt koldt og lidt ulækkert, men jeg tjener det mindste til dagen og vejen. Og så kan jeg betale min lejlighed, så jeg bliver ikke smidt på gaden. Så det er en god ting. Men jeg har altså ikke tid til at snakke. Jeg har et arbejde, der skal gøres. Men vi snakkes ved. Fortsæt en god dag. Der var allerede en der igen. Det er en flyder. I kan se, at det er et krævende job. Og det kan meget nemt være ulækkert. Men nu må I have mig undskyld. Fortsæt en god dag.